Ny crewback time. Skulle meget gerne være. Ja, ja, November crewback Sierra. Ja, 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 ja. Member benefits, når man ses før den her. Og Thomas to styles. Hun er faktisk meget fed. Jeg kan godt lide, når det er sådan nogle mere simple skin. Altså, det er ikke mit yndlingsskin. Det er en yndlings lidt tid. Men det slår ikke Ava. Hun hedder ikke Ava, det hedder hun på Twitter. Hun hedder Summer Sky. Det er stadig min yndlings. Men hende er også okay fed. Ikke dårligt, som om en backbling. Og pickaxes. Et rap, og som vi skulle høre til den anden style. Og sådan nogle loading screens. Og det har det allerede her, ikke? Nå. Claim. Dine skal vi den prøve. Skal vi se, hvad for en style rocker vi? Den der, eller den der? Kan vi prøve dem begge to, måske? Prøv at starte med den her. Måske. Ja, det tænker jeg. Og så må vi skifte til den anden senere. Okay, der er sådan noget spændende her, er der? Noget game mode, sådan noget. Nej, jeg tror bare, det er noget helt normalt. Vi skal ind og spille. Klokken er lidt mange, så det kan godt være med nogle sweats. Det må vi se på. Jeg kan ikke bruge begge blinde. Det synes jeg ikke, det er særlig pænt. Jeg før lige lavet en combo til hver, eller sådan noget, så må vi prøve dem begge to. Og så lad os bare komme i gang. Vi rocker sgu hende her i stedet for, fordi det er faktisk den bedste lige. Det er nogle lidt anderledes farver, end man er vant til. Det er meget nice. Nogle pastelfarver, det kan jeg godt lide. Og så kan jeg også bruge rappet. Det kan jeg ikke til den anden. Fordi backbling, det er ikke ligesom mig. Jeg synes faktisk, hun er pæn uden backbling, fordi det er meget dækker i hendes hår. I hvert fald den her style. Så ja, vi rocker den her. Jeg kan godt lide rappet. Det er meget nice. Jeg kan også godt lide skinnet faktisk, som sagt. Det er nogle lidt anderledes farver. Det er meget nice. Og lidt mere damage på den der, end jeg plejer. Nej, så tager vi kill, en bitch! Det var ikke... Og hun er glad igen. Alle har bare skars os. Nej, lige... Okay, jeg troede, vi var gode venner igen. Det var vi selvfølgelig. Det synlæder ikke. Så... Folk lige bare kan søge med zone fire. Så må jeg da med zone fight sådan helt. Altså hvorfor er det alle lige gerne ved det? Jeg fatter jo ikke det her spil mere. Folk lige er jo maniacs. Man skulle tro de ruser alle sammen. Der skal bare rush B på DOS 2. Altså... Hallo. Chill. Og her er også en. Hvorfor er der også en der? Oh what? Så dobbeltdænger han mig lige. Hvorfor skal jeg også tone fight 2 og så kom... Ja, okay, super. Jeg går også alle mulige teorier lige pt på nettet. Eller både på Twitter og Reddit, tror jeg. Om at... Ja, hvad hedder det? Ham der Donald Mustard eller noget. Han har aldrig sådan sagt, at der vil være et... En sæson 9 og 10. Der er nogen, der tror, at man faktisk allerede går til næste chapter efter den sæson. Hvilket jeg tror ikke på det, men det vil ikke gøre mig noget. Det helt nye map, det... Jeg vil ikke klage. Yep, selvfølgelig. Det, yes, super. Stadig ikke kønt noget af det, jeg foretager mig. Men ved du hvad, det er sgu ligegyldigt. Vi er winnings, i hvert fald lige nu. Det er også kun med noget næppe derfor. Hold kæft, det er spillet dårligt. Skulle da spille det her tid. Jamen, jeg faldt i søvn. Jeg sad så Counter-Strike. Og så... Ja, så faldt jeg sgu bare i søvn. Så er jeg ikke lige en spændende kamp om bare. Det er sgu lidt ærgerligt, at Astralis styrede medierne der. Jeg håbede sgu på, at de kunne... spille sig op. Men det er det mindste et dansk hold videre alligevel. Heroic. Og muligvis Flames, hvis det er, at man skal med. Nip, tror jeg. Den bliver svær. Men det er så... Jeg hygger mig med at se Counter-Strike. Også selvom jeg falder i søvn. Det her jeg savner til Majors. Det manglede man rigtig meget sidste år, føler jeg. Zone fight! Zone fight!
Zone fight, zone fight. Fucking combat. Så har jeg også selv noget om det, et eller andet sted. Oh my god. Men så bruger jeg... Ja, han skal simpelthen ikke lov til at komme væk her mere. Så jeg er ligeglad med, at jeg så dør. Han skal ikke lov til at komme væk. Han har brugt 12 shockwaves, og så launchet. Jeg ved ikke, mange gange. Så er du sød, eller... Fuh, du er irriterende. Og så vil jeg... Hvordan får han væk den første... det er frustrerende. Han brugte om den anden dag, jeg ramte ham 115 med en APG. Så bruger han 12 rockets på cykle rundt omkring. Jeg faktisk brugt alle 16. Han har fuld rockets. Og så bruger han 3 launchpads. Og så rammer jeg ham. Og så kommer moden der bare fra min væg first try efterfølgende. Kæft, det er frustrerende. Stylen, kan jeg mærke. Det er det, der gør det. Vi skifter style. Det hjælper. Oh my god. Fuck are you? klokken er mange. Jeg spiller ikke skyld, spiller Fortnite. Hallo. Stop. Først nu opdager jeg, at den ikke ændrede mit rap til noget andet, jeg satte den til. Det er sgu ikke så kønt. Det er jo det pæn rap, men det passer overhovedet ikke til det jo. En ting, de også kunne gøre med Shoko i launcheren. De kunne fjerne rockets fra lagmær. Det gjorde de jo engang. Det er forholdsvis nyttet det tilbage igen. Det er med, at man får fuld rockets, når man finder en lagmær. Det er lidt voldsomt, synes jeg. Det er også fedt, når den der næste vote kommer mellem Proximity og Flintlocken, og Proximity vinder. Og folk så bare kommer til at løbe rundt med 16 rockets. Nej, det er så, den kan vi kun have 14 så jo, for den kolde 2, ja. Men stadigvæk. Det bliver sgu lidt voldsomt, tror jeg. Og ja, hvis I ikke var klar over det også, at det er selvfølgelig for sent nu, hvis det er, men... Hvis man har alle tre skins af de tre seneste crew packs, så i næste update, så kunne vi få en style til dem alle sammen. Men kun har dem alle sammen. Sådan som jeg forstod det. Så er der pick-pump igen, yep. Hvorfor alle bare her? Oh. Nej! En kult-pump, hvorfor er det? Også i går, da jeg spillede den der dumme fiske-challenge. Det lukker mig lemmer hver game. Og så i et game, der nakkede jeg 3 eller sådan noget, der havde guldpumps efter hinanden. Altså, hvorfor har alle big pumps lige pludselig? Og det er jeg kunne glip af. For de sidste, der var rigtig mange big pumps, der var det fordi, at man kunne fiske, og så var der rigtig stor chance for at få dem. Nej, det er jo ikke mere. Det gør, at det er bare det, der NPC'en i Risky, alle køber den med. Men man skal er der, føler jeg. Og når jeg kan købe den, så er den blå. Let's go. Thank you. Hvorfor mit bloom virker ikke? Der virker det! Nej, så forbyder den ikke! Ej, det er frustrerende det her! Jeg vidste ikke, at man kunne skyde gennem væggen med en P90. Jeg troede, man skulle have den der lille hurtige en. Hvorfor bygger den ikke? Jeg holder to bilde inden, den bygger ikke! Den bygger ikke! Hvorfor er det hans hoved ikke af et hoved? Det er stadig frustrerende også. Der er mange ting, der er frustrerende i dag. Men det er faktisk altså virkelig mystisk, hvorfor det er, han skal have en anden hitbox. Eller hitbox den samme, men hans hoved sidder et andet sted, jo. Men hvor er den her keys, den? Er den inde i det? Fedt. Wait, what? Den skal jeg prøve. Hvad skader de i guld? Oh. 34, holy shit. Ej, det er jeg nødt til at prøve. Jeg vidste ikke, at man kan få min guld. En ekstra shockwave launcher herinde et eller andet sted.
Problemet er bare... Hold om. Jeg må dø. Jeg kan ikke huske, hvor fanden det var han. Fordi alt det ligner os hinanden herinde. Nej, så fake hitmarker, hvad fuck? Dommer. Hvad fuck er det for noget? Det var ham, jeg kunne have shockwave ud, eller have pundet ud før. Det er en 19 HP. Ej, det er så åndssvagt. Det var ham, jeg fik fake hitmarker på. Det er godt nok en trist tidspunkt at få det, synes jeg. Han havde været død. Ham, den anden, han død i stormen. Ej, det er scam. Det er bare en af de ting, man ikke vil have fake hitmarker på. Det er, når man rammer en med en harpun, hvor man ved, de dør. Hvad? Ja, det er scam. Det tager jeg som et win, det der. Prøv at se. Skal vi lige have den her i total slow. Hip! Jeg får den der lyd, for jeg rammer ham. Han ruller ingen vegne. Altså, hvis spillet virker som det skulle, så havde jeg vundet det der game. Det synes jeg er lidt frustrerende. Altså, det er de bedre skins, der er lavet af de her i lidt tid. Udover lige hende der Ava, synes jeg. Jeg ved ikke, hvilken tegn jeg bedst kan lide. Det er faktisk meget... næsten to forskellige skins på en eller anden måde. Jeg kan nok mest lide den her, faktisk. Sådan lidt... Jeg kan godt lide det der, fordi det er sort og hvid. Sort og rød, det har vi så mange skins med. Det er lidt anderledes, lidt mere specielt. Ja. Men ja. Tak fordi I så med på den video, hvis I skulle lide den. Og synes, den var god. Så må jeg også med en like, og så må jeg også godt lige skrive F i kommentarerne, fordi Fortnite skamer mig. For ellers havde jeg vundet. Det er trist. Men sådan er det. Som man simpelthen er for god til, at Fortnite ikke gider kan, at man skal vinde hele tiden. Eller noget. Ja. Nå, hvis du vil lide videoen, som sagt, ja, nu kan du gerne like og abonnere på kanalen, hvis du har pris på, og så må du have en rigtig god dag. Bye bye.